Den største videodelingsplatform i hele verdenen, brugt af mange millioner hver eneste dag. Selv du bruger det lige nu. Jeg snakker selvfølgelig om YouTube. Og i dag har jeg 11 facts, du måske ikke vidste om YouTube. Hvad er historien bag? Det hele startede med 3 mænd. Chad Hurley, Steve Chen og Jared Karim. Det var 3 tidligere arbejdende for det verdensomspændende firma PayPal. De var nu gået sammen for at lave et nyt projekt. Originalt havde YouTube nemlig slet ikke det formål, som det har i dag. Det var originalt tænkt til at være en video-dating website. Siden hed TuneIn Hookup og kunne meget det samme, som YouTube kan i dag. Man kunne uploade videoer af sig selv, men dengang var det tænkt til, at man skulle uploade en video af sig selv, og på den måde kunne man finde en date. Folk var dog ikke vilde med ideen, og der var næsten ingen, der brugte det. Jared, en af medstifterne, ville en dag se en optagelse af Justin Timberlake og Janet Jackson optræde til Super Bowl i 2004. Men han kunne ikke finde det nogen steder. Han kom derfor med ideen om at skifte konceptet bag TuneIn Hookup til et website, hvor alle kunne uploade lige hvad de havde lyst til. De andre gik med på ideen, og de offentliggjorde den nye website tilbage i 2005 under navnet YouTube. Siden blev rigtig hurtigt populær, og blot 18 måneder efter det blev lavet, det vil sige i november 2006, købte Google YouTube for 1,6 milliarder dollars. Herefter har YouTube med Susan Wojcicki som administrerende direktør udviklet sig til en af de største medier i hele verden. I dag har YouTube over 1 milliard unikke brugere hver eneste måned. Der er selvfølgelig rigtig meget video på YouTube, men hvor meget kommer der egentlig til? Der bliver uploadet over 300 timers video hver evig eneste minut. Og det her, det er tal fra tilbage i 2016, så i dag kan det være endnu mere. Det har som sagt over 1 milliard unikke brugere hver måned. Det svarer til over en tredjedel af alle mennesker, som er på internettet. Der bliver selvfølgelig også set en masse videoer hver eneste dag med så mange brugere, og det hele går op i 4 milliarder views hver eneste dag på YouTube. Den gennemsnitlige person bruger omkring 40 minutter hver eneste dag på YouTube. Og for at vise, hvor populært YouTube er, så i USA er der lavet en undersøgelse, og det viser sig, at 91% af teenager mellem alderen 13 og 17 bruger YouTube. Det er næsten alle i den aldersgruppe. Siden YouTube er så stort og genererer så mange views, må hjemmesiden være mange penge værd. Men hvor meget? En business internetside ved navn Fortune lavede tilbage i 2015 en analyse, som estimerede YouTubes net worth til at ligge på 70 milliarder dollars. Det svarer til 484 milliarder kroner. Og det var som sagt tilbage i 2015, så det kunne i dag være meget mere værd. Den første video på YouTube blev uploadet for over 12 år siden, mere præcist i 2005 den 23. marts. Videoen er blot 18 sekunder lang og hedder Me at the Zoo. Videoen har i dag over 35 millioner views. Den er uploadet af medstifteren af YouTube, Jared Karim. I ser den her. Alright, so here we are, one of the elephants. Cool thing about these guys is that they have really long fronts, and that's cool. And that's pretty much all there is to say. Der findes på YouTube forskellige Easter eggs. Easter eggs er sjovt gemte funktioner, som ofte refererer til noget populært eller film. For eksempel hvis du på YouTube søger på Doge meme, så sker dette. Al teksten bliver lavet om, og der kommer forskellige farver på al teksten. Et andet sjovt Easter egg, som blev lavet i forbindelse med den populære Harlem Shake for nogle år siden, sker ved at skrive Do the Harlem Shake i YouTubes søgefelt. Så sker det her. Det sidste Easter egg jeg vil vise, er hvis du skriver Use the Force Luke, også i søgefeltet, så sker det her. Den 20. september 2016 lancerede YouTube et program ved navn YouTube Heroes. Det er et program, som gør medlemmer i stand til at moderere ting som kommentarer, undertekster og sågar masse rapportere videoer, hvilket kan resultere i, at en video bliver fjernet. Det vil selvfølgelig ikke være godt, hvis sådan en magt kom i de forkerte hænder. Det er også det, der gør, at stort set alle skabere på YouTube
hader programmet, og de gør det især fordi det ikke kun er kvalificerede folk, som kan være med. Det er bare dem, som har lyst til at være med, som kan komme ind i programmet. I stedet for at holde styr på tingene på baggrund af YouTubes regler, kan programmet blive udnyttet af folk, som vil prøve at sabotere en andens kanal, bare fordi de ikke kan lide dem, eller de ikke er enige med dem. Den store utilfredshed ses for eksempel på videoen YouTube selv har lagt op, hvor de introducerer det her. Den har fået over 900.000 dislikes. For et par måneder siden begyndte mange at opleve, at de fik meget færre views end tidligere. Nogle fik endda halveret deres views, hvis ikke mere end det. Dette skete fordi at YouTube ændrede deres algoritme. Algoritmen bestemmer automatisk, hvor højt videoer er rangeret og hvilke der bliver anbefalet til folk. Det vil sige, jo højere rangeret de er, og jo mere de bliver anbefalet til folk, jo flere views vil videoen selvfølgelig få. Mange store YouTubere lavede videoer omkring problemet, blandt andet den største af dem alle, PewDiePie. Efter alt det her udtalte YouTube sig og sagde, at der intet var galt, og de ikke havde lavet noget om, selvom alle kunne se, at der var sket noget. Det virker i dag til, at problemet er væk, eller i hvert fald er blevet forbedret. Men udover det, var der selvfølgelig også en anden stor fejl ved YouTube for lidt tid siden. Der var en fejl, at når folk uploadede deres videoer, mistede de med det samme en masse subscribers. En anden fejl vedrørende subscribers var, at på et tidspunkt mistede en masse folk en hel masse subscribers lige pludselig på det samme tidspunkt. Det skete for eksempel for min kanal, som I kan se på billedet her. Dog er det her blevet fikset for lang tid siden. Mange YouTube-videoer er blokeret i Tyskland. Dette er på grund af en strid mellem YouTube og det tyske musikselskab GEMA. Problemet går på, at YouTube indeholder videoer med copyrighted materiale, som forsager skade på det tyske musikselskab, mener de i hvert fald. Det resulterer i, at over 60% af de 1000 mest sete videoer på YouTube er blokeret i Tyskland. Der er dog måder at undgå denne blokade på, ved at snyde YouTube til at tro, at ens position ikke er i Tyskland, hvis at det var tilfældet, at man var i Tyskland. I Danmark er vi ikke blokeret for alle de her videoer. Med så mange videoer på YouTube, hvilken en har så flest views? I husker sikkert den video, der i dag har allerflest views. Det er sangen Gangnam Style, lavet af Psy. Den ligger i dag på over 2,7 milliarder views. De efterfølgende 2 mest sete videoer er Wiz Khalifa med See You Again og Justin Bieber med Sorry. Det giver god mening, at de mest sete videoer er sangen, fordi man selvfølgelig kan se dem igen og igen, eller med andre ord høre dem igen og igen. Faktisk er der kun 4 videoer, som ikke er musikvideoer, i listen over de 70 mest sete videoer. Den mest sete video, som ikke er en musikvideo, er en russisk video med børneserien Masha og Bjørnen. Den har i dag 1,9 milliarder views. Mange er blevet verdenskendte igennem YouTube. En af de mest kendte i hele verden er blevet det, nemlig Justin Bieber. Han begyndte at uploade videoer af ham selv synge for over 10 år siden. Han begyndte for alvor at blive opdaget og fik popularitet tilbage i 2008, hvor han blev opdaget af Scooter Braun og Usher. Kort tid efter dette fik han en pladekontrakt. Han fik meget had i starten af hans karriere, især på en sang med Ludacris, nemlig Baby. Den er i dag den mest dislikede video på hele YouTube. Den har over 7.200.000 dislikes. I dag er der dog langt fra den samme attitude mod ham, og han har i dag den tredje mest sete video på hele YouTube. Han sang Sorry. YouTube er efterhånden også blevet rigtig populært i Danmark. Det er blevet så populært, at der blandt andet nu findes et awardshow for de danske YouTubere. I kender det selvfølgelig, Guldtuben. Her bliver der kåret vindere inden for mange forskellige kategorier. For eksempel vandt Albert Dyrlund i 2016 årets vlogger. I samme år vandt Armin årets gamer, Morten Mønster årets humor og Rasmus Brohave årets YouTuber. Ligesom i mange andre lande har YouTube skabt store muligheder for de danske YouTubere, som flere gange har haft muligheden for blandt andet at være med på TV. Udover det har det også givet muligheden for at starte tøjfirmaer og chancen for at deltage i kampagner med nogle af landets største firmaer. YouTube har en facilitet, der hedder YouTube Space. Det er et sted, hvor YouTube-skabere kan komme ind og arbejde på deres videoer, samt deltage i forskellige YouTube-relaterede events. Disse YouTube Spaces er kæmpe bygninger fyldt med fede ting. For eksempel er der gratis mad og drikke, og faciliteter til at man kan arbejde. For eksempel i London er man i stand til at booke en tid til at optage en video med deres udstyr. Det kræver dog, at man har over 10.000 subscribers. Det samme gælder for alle andre YouTube Spaces. Man skal have over 10.000 subscribers for at kunne komme ind. Der findes desværre ikke noget YouTube Space i Danmark,
men de tætteste på er i London og Berlin. Det var alle de ting jeg havde om YouTube i dag. Hvis du kunne lide videoen, så husk at smide like på den og subscribe til min channel for at se mine næste videoer. Hvis I har en idé til en af mine næste videoer, så kan I skrive dem ned i kommentarerne. Ellers så kan I skrive hvad I synes om den her. Her på skærmen kan I se nogle af mine tidligere videoer. Ellers så ses vi bare i den næste. Ses.